I dag får I opskriften på en autentisk pad see-ew fra Thailand. Læg 200 g risnudler i blød i varmt vand i 20-30 minutter. Bland 200 g svinemørbrad i strimler med 1 spiseskefuld lys soja eller seasoning sauce. Hak 4 fede hvidløg. Tag kinesisk broccoli, skær stænglerne i skrå stykker og skær bladene groft. Slå 2 æg ud i en skål. Bland 2 spiseskefuld østerssovs, 2 teskefuld mørk soja, 2 teskefuld fiskesovs, 1 knivspids hvid peber og 1 spiseskefuld sukker. Rør det sammen. Nu har risnudlerne ligget blød i 20-30 minutter, og de er møre, uden at være helt bløde. Hæld vandet fra. Steg først kødet i olie på en pande, til det er gennemstegt. Sæt kødet til siden og rengør panden. Steg hvidløg i olie på panden, til det så småt begynder at blive gyldent. Tilsæt kinesisk broccoli og steg videre i 2-3 minutter. Skub indholdet ud til side og kom nu æggene på midten. Lad dem stege med i 1-2 minutter under omrøring. Bland dem så med resten. Tilsæt nudlerne. Vend dem sammen med resten. Men nu saucen i. Rør det hele godt sammen og steg videre, så nudlerne er møre. Du kan lige prøve at teste en enkelt nudel for at se, om den er klar. Mangler de stadig lidt, kan du tilsætte en smule vand, så nudlerne får lidt ekstra tilberedning. Kom kødet tilbage på panden og vend det godt sammen. Server pad see-ew med groft chilipulver, risadike med snittet chili, fiskesovs og sukker, som hver medspiser smager til med ved bordet. Så er der serveret.